Jeg sad bare lige her og tænkte over, hvor utroligt meget betydning selvværd i ens arbejde har. Altså det har selvværd generelt jo. Men det her med at have selvværd i sit arbejde, og jeg kom egentlig til at tænke på det, fordi at jeg selv kan mærke, at der er sket en ændring fra, da jeg var ny negletekniker. Og hvis kunderne skrev, at de havde knækket negl, eller der var et eller andet galt, så var jeg altid sådan, nej, hvad har jeg nu gjort? Kommer de tilbage? Er de sure? Er de irriterede? Hvad er der gået galt? Hvordan kan jeg løse det? Alle de her ting. Jeg kunne også have det nogle gange, når de gik ud af døren faktisk, og være sådan, nu krydser jeg lige fingre for, at de er glade og kommer tilbage, og at der ikke sker noget med deres negle. Og så sad jeg bare lige her, og pludselig kom til at tænke på den her følelse, og mærkede efter, at den har jeg faktisk aldrig mere. Det er en følelse, der er en del af mig. Og det er lidt interessant, hvad det er, der gør forskellen på det. Og så kom jeg til at tænke på, at en af mine kursister for nyligt selv lagde en video op, hvor hun forklarer om det her med forskellen på, da hun var selvlært og arbejdede ud fra, jeg ved ikke, YouTube-videoer, eller hvad det var, hun havde set, og ligesom arbejdet for det. Og så i forhold til nu, hvor hun har taget kurser hos mig og fået noget viden, at det her med en ting er, at man ved, hvad man skal gøre sådan noget, men hun nævnte lige præcis den her selvtillid i, at når der sidder en kunde i din stol, så ved du godt, hvordan du gør det rigtigt. Hvis der sker en fejl, så ved du godt, hvordan du retter den op. Hvis kunderne spørger om noget, så kan du svare på det. Så det gav meget mening for mig, at hun lige præcis nævnte det her, hvor jeg sådan, så det er jo faktisk viden. Det har ikke noget at gøre med, hvor længe man har gjort det her, nødvendigvis i hvert fald. Om man har lavet negle i 10 eller 12 år, der tror jeg egentlig stadig, man måske godt kan tænke, et eller andet. Men det her med viden, det tror jeg er det essentielle i at have selvtillid i hvert fald i det her arbejde, måske også generelt i kreative jobs. Jeg skal ikke kunne udtale mig om, hvordan det er for andre jobs, men i det her job, hvis man ved, når der kommer en kunde, som har nogle besværlige negle, eller hendes negle er forskellige, hvis man ved, hvordan man skal sætte skabelonen på til den forskellige naturnegl, forskellige retning, hvis man ved, hvordan man gør det slankere, hvis man ved, hvordan man opbygger den korrekt, hvis man ved, hvordan man filer den, så den bliver, som kunden ønsker det, slank og lækker, eller med en dyb C-kurve, eller hvad det nu måtte være. Det her med, at uanset hvilke negle kunden kommer med, altså af sin naturen i, og uanset hvilket resultat de ønsker, at man så bare ved, at det er en opgave, jeg godt kan løse. Jeg ved, hvordan den skal løses. Det fjerner jo alt den her usikkerhed omkring, om jeg er god nok, og om det nu holder. Fordi det ved jeg, det gør. Og det kan jeg også mærke, altså sådan, når mine kunder kommer tilbage, hvis de har et lift, for det har de nogle gange, eller en knækket negl, så ved jeg, at det er ikke min fejl. Så jeg smiler altid bare lidt og siger til kunden, du ved sådan, hvad har du lavet? Og så forklarer de pænt, hvad de har lavet. Det ved de tit godt. Støt fingeren ind i et eller andet, brugt den som et skohorn, eller hvad ved jeg. Men det er bare, jeg vil bare dele det. Fordi hvis du også sidder derude, uanset om du er negleteknik eller ej, og har nogle af de her tanker omkring, om du er god nok, eller hvordan du kan blive bedre, eller et eller andet, så vil jeg bare sige, at jeg i hvert fald lige har opdaget, at kernen til et trygt og godt arbejdsmiljø for dig selv, og selvtilliden i det, for mig, handler om viden. Jeg kan mærke, at nu hvor jeg føler, at jeg ved alting, så jeg ved, at jeg kan klare enhver udfordring, og jeg ved, at jeg kan gøre det korrekt. Det har fjernet den her følelse af, at noget kunne gøre ondt ind i min mave. Den kan jeg så få i måske andre situationer, men i hvert fald ikke i mit arbejde, hverken som negletekniker eller som underviser. Og det er rart. Så hermed givet videre, måske hvis du sidder og har lidt ondt i maven over et eller andet, så kan det være, at du kan opsøge noget viden, der kan hjælpe dig til
og få den her powerfølelse. Hej.